Godt spil. Emil Larsen. Og Duncan. Ja, der kom ind i anden omgang. Morten Duncan Rasmussen. Men det er godt spil. Og det er godt, det de laver over i højre kanten. Kombinationerne i hvert fald flydende hos Eriksen og Grundeli nu. Duncan søger igen ind i feltet. Og Grundeli straffespark. Klart straffespark begået mod Michael Grundeli. Daniel Agger. Men det er Grundeli, der sparker hjørnesparket i højre side. Ankersen. Keeper. Og så blev det Bjelland. Og Kvist. Og så kommer muligheden der, for der er straffespark igen. Begået mod Emil Larsen. Ja. Så står der 4-0. 2 ud for Daniel Agger. Husk. Det er godt spillet. Så kommer Grundeli. Og Duncan, og den er god nok. Duncan med mål nummer 2. Der kommer Bille. Og det er meget, meget koldt blodigt lavet af Nicky Bille. Flot scoring. Helt iskold.